Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag er altså en rigtig stor dag. Det er dagen, hvor vi skal til First Grade Meet and Greet, Danmarks allerstørste YouTube meetup. Der det bliver et kæmpe event, og jeg har i dag fået min ven Christian med, bedre kendt som Holmer. Det er det. Og jeg er virkelig spændt på at se, hvor mange mennesker der kommer. Der skulle komme op mod 3.000. Det er mange mennesker. I løbet af de to dage, vi skal være der fra lørdag til søndag. Og det er altså det, jeg virkelig nyder ved at lave YouTube. Det er at møde jer i virkeligheden, så det skal jeg bare lige vide. Jeg glæder mig også rigtig meget til at møde de andre YouTubere. Det er jo ikke mennesker, jeg møder hver dag. Men ikke nok med det. Om aftenen er der altså en fest for alle YouTuberne, og det skal nok blive vildt. Og der kommer også til at blive givet nogle priser ud til et awardshow, eller Guldtuben, tror jeg. Ja, noget i den stil. Vi skal i hvert fald derover nu. Det bliver afholdt i Kolding. Vi skal lige køre et par minutter, og så ankommer vi altså på adressen, hvor lagersalget finder sted. Det må næsten være det. Nej. Og det er fint. Klokken er lige nu 8. Vi har lige et par timer til lige at gøre min stand klar. Som I kan se, så har vi altså lidt af hvert med. Også en trampolin ligesom sidste år. Lad os bare komme ind. Hvor lang tid? Ja, hold mig. Mathias. Autografkort havde jeg ikke med sidste år, så jeg tænkte, det bliver nødt til i år. Ja. Vi var lige nødt til at se det sted, vi skulle være, og hold nu op. Altså, der er meget plads. Der er så meget plads. Altså, vi har lejet det her sted her til at afholde det her event. Det er heller. Ej, nej! Ej! Velkommen til. Ja, lige måde. Så er vi stand her. Ja, satan. Så. Ja, der er så bare tøj. Der er noget der. Jamen altså, prøv at se. Det er den, vi snakkede om. Og i rød også, den skal vi næsten have på. Så vi har lige fået en masse merch her. Det er noget af mit det her, som jeg skal stå og sælge. Hvad er så, man? Altså, bro. Er der lige den eller hvad? Ja, der er så. Det er sindssygt. Vi har brugt de sidste 3 dage herude. Det er virkelig, virkelig, virkelig crazy. Kæmpe. Jamen det er det. Og det skal jo køre hele dagen i dag, og så festen i aften, og så hele dagen i morgen også. Så det bliver ved med at løbe en vlog. Ej, du lukker altid den der ind. Er det for, at jeg kigger på dig selv? Ja, for jeg gør det. Lige præcis. Anders, jeg har set dig i Frækkers i form, jo. Ja. Hvor du sprang noget femmer. Hvad er det ikke tidslinjen, Anders? Vibbe, altså. Helt sikkert. Kør det. Det er godt, Hans. Det er godt. Har jeg fået sættet op? Yes. Hey. Har du det godt? Og må vi lige se, hvad vi kører her? Det er Bodjo, ikke? Ja, ja. Og hvis I vil have nogle selfies, så tager I det bare op i væggen her. Er det Corvette'en, eller er det Lamborghini? Se, jeg flyer. Kommer han her, eller hvad? Ja, det er godt. Ej, det er blæret. Hej. Lambo Life og Live Your Dreams. Vi har bamser, vi har... Jamen, vi har alt. Live Your Dreams. Ja, ja, lige præcis. Det er jo det, mit tema, det går ud på, ikke? Og det er jo, man skal leve livet fuldt ud. 5 minutter! 5 minutes. Nu er det kun early birds, faktisk. Det vil sige, der kommer cirka 100 mennesker i den første halve time, og efter det kommer der en 400-500 stykker. Det går fuldstændig amok. Hvad vil du gerne? En hoodie. Den her er ekstra small, hvis det er. Skyder du den der, så prøver du den der bare. Sådan. Det er altså fint. Tak for det. Første fan, Jesper. Hvordan føles det? Jamen, så fedt at mærke den støtte, der er. Det er noget helt andet at møde folk i virkeligheden. Er det fedt herude i dag? Ja, tak. Jeg synes virkelig, du er fed. Du er verdens bedste. Du er klasse. Tak for det. Vil jeg gerne få sådan en trøje? Du vil lige prøve den. Ja, det vil jeg. Og den er faktisk fin. Er den guldkendt? Ja. Vil du gerne have den? Ja. Værsgo. Ja, tak.
Kasser, den holder mig. Så gør du det? Ja, det gør det faktisk. Okay. Godt at se dig. Ja, lige måde. Længe siden, mand. Jeg havde ikke regnet med, at han havde krot, men det har jeg så bare. Det er jo fedt, jo. Det er jo merch. Skal der have noget, eller hvad? Du er den bedste udspringsstyrtyper, jeg kender. Jeg er fandme glad for, jeg er nok også den eneste. Hvad skal der for, at du har topgård på? Ja, det er fordi jeg kunne finde, jeg havde kunne finde andre merch. Den er fed. Det passer perfekt det der. Skal vi købe den her eller hvad? Ja. Magne, kan du prøve at smile sådan uden at det ligner du en tegneseriefigur? Hej dagens vlog. Går man her eller hvad? Man går kassen op for enden deroppe. Kan man tage den her med? Ja, det gør man. Den er fed. Skal vi have den? Ja. Sådan. Tusind tak for det. Den tager vi. Selv tak. Kører herud. Det gør det. Det synes jeg. Jeg synes, det er okay. Lige lovligt mange mennesker i kø nogle steder med, så det er okay. Folk, de siger, at de har haft en god oplevelse. Okay, lige med Lukas, og du har lige fået din nye trøje. Ja. Er du glad for den? Ja. Det er jeg så glad for at høre. Det er virkelig dejligt at møde jer. Altså, det er der er ikke lige så mange, som der er henne med Max.dk. Der står allerede to der. Så Charlie, han har lige købt en hoodie. Tusind tak for det. Hvor T-shirt. T-shirt. Det kan jeg godt forstå. Det kan jeg også godt forstå. Det er en fed farve. Ja. Vil du sige noget til videoen? Hej, husk at følge tidslinjen. Det var vildt det der. Det kan jeg også. Ja. Ej, det kan jeg ikke. Slå af, det kan jeg ikke. Robin, kan du beatbox? Overhovedet ikke. Jeg bliver nødt til at høre, kan du beatbox? Bootsen, katsen, bootsen, katsen. Der var en af, oj, der må jeg sige. Lasse, hvis man ikke er fan af YouTube, så er man i hvert fald fan af dig som ny musiker. Husk at subscribe til Tidslinjen. Lige præcis, guys. I hørte ham der. Subscribe og tryk på klokken. Det bliver jeg. Og så bestiller vi en sort en over. Og så vil jeg... Hvad har vi af merch? Hvad vi har er noget nyt Jens Fohm merch. Så jeg lavede sketches med hatte og med papkasser og med VR papirer. Klokken er lidt over to, og vi har stadig ikke fået frokost, men jeg tror måske, jeg venter til aftensmad, fordi vi skulle få noget lækker mad, og det er jeg virkelig klar på. Får vi solgt noget, hvad? Næsten udsolgt. Ja, det kan jeg se. Det gør jeg. Skal du have den? Ja. Sådan. Jeg har fået lov til at lave en salto fra BF Lifestyle-bilen. 3, 2, 1. Jeg håber, du var fra en bil, ikke? Så fik jeg prøvet det. Vi tager det senere. Ja. Det, der sker, det er, at vi skal på hotellet. Vi skal faktisk køre inden for 5 minutter. Der vil ligge en lille overraskelse til at på hotellet. Så har folk en teamcheck også klar, så skal jeg sørge for, at alle kommer med i en partybus. Nu er det altså sådan så, at vi skal over til hotellet og gøre klar på at tage den her bus her, som kommer 18.30. Hvad så, Anders? Hat her til penge, når de kommer op forbi. Så skal vi smide en mønt i, eller hvad? Jamen, det er jo, lad det øje. Vi er nu ankommet til vores hotel. Boys, jeg skal bare ikke sove. Åh, nå. Hvor er din? Det ligner dig. Det her, det er vores hotelværelse for natten, og jeg kan godt fortælle jer, altså det kommer til at gå amok nu her. Nu skal vi se, hvad boksen indeholder. Temashop. Okay. Det er lyserød. Nej, nej, nej. Det skal være fedt. Ser jeg godt ud nu, eller hvad? Ja, du gør så. Er det dig, der står model? Jamen, det er jo næsten lige før, ikke? Skal vi lige se? Er det dig, jo? Ja, jamen, det er det. Han ser godt ud i dag. Vi har fået klædt om nu her, og nu skal vi altså ned til bussen, som kører os til festen. Og jeg tager altså ikke det store kamera med. Det bliver for usikkert. Så vi skifter over til GoPro nu. Så er det nu. Det er nu. Så kører vi. Det er en bus. Hvis nogen skulle spørge, så er det en bus. Det er lokalt. Merch. Det er fucking new. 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 Det er fucking new
Så jeg lige kom hjem fra en fuldstændig vanvittig weekend. Det har været fantastisk at møde alle jer dejlige mennesker, altså. Man bliver bare så glad indeni. Så tusind tak til alle jer, der mødte op og fik billeder, autografer og købte merch. Altså, I ved ikke, hvor meget det betyder. Tusind tak for det. Det var jo sådan, at vi også var der søndag. Der fik jeg dog ikke filmet så meget, men det var egentlig bare præcis det samme, som der skete lørdag. Men jeg valgte at klippe det sammen, fordi ja, tænkte, der er ingen grund til at filme præcis det samme igen. Og så vil jeg også gerne give en stor tak til First Grade og alle de andre YouTubere, som var med i weekenden. Altså, I er de fedeste mennesker. Jeg er så glad for, at jeg kan tage del i det her. Der vil selvfølgelig være et link til alle medvirkende hernede i beskrivelsen, hvor I kan hoppe ind og tjekke deres YouTube-kanaler ud. Og så må jeg også meget gerne skrive en kommentar med, hvad I synes var det sjoveste tidspunkt i den her video. Altså, hvornår var det? Skriv det hernede under. Men altså, håber jeg i hvert fald, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så må I meget gerne smide et like på den. Og hvis I gerne vil op på skærmen, så smid en kommentar lige her. Så skal I selvfølgelig bare abonnere og trykke på klokken, så er mulighed for det. Ellers så takker vi bare herfra, så tusind tak, fordi I så med. Vi ses en anden gang YouTube. Hej hej.